trucker-tier som er Truxon. Ja, det er kræfter, men jo, den titel der. Den ændrer vi med. Den tager vi. Nå, nu prøver vi at komme tilbage til spillet. Hvor skal jeg starte henne? Vi laver den her. Okay. Sig stop, chat. Sig stop. Den første, der skriver stop, det er der, jeg stopper. Det blev Belgien. Vil du gennemgå tutorial? Er det ikke bedst at ikke at gøre det, fordi at det, så kommer vi hurtigt i gang? Din opgave er at sikkert levere en ladning svinekød på dåse til et eller andet varelevering i Lille. Dit arbejdsgiver har stillet et køretøj til rådighed og betaler alle udgifter. Sørg for ikke at skuffe nogen og levere til tiden. Det føler, at det var meget pres. Skal man blinke og sådan nogle ting i det her spil? Der er grønt. Der er ikke grønt. Brems! Ja! Bremset! Hvad er det for nogle lorte bremser? Har lastbil ikke bedre bremser end det her? Jeg skal til venstre herop. Ja, jeg skal forbi her. Du holder for mig, din lille taber. Okay. Blink. Jeg ved ikke, hvordan man blinker. H og K. Er I sikre på, at det er H og K for blink? P og O. Men de andre siger H og K. Jeg havde forventet, at bremserne var bedre. Er bremserne ikke vildt crazy på en lastbil? Hvad? Du kan sgu da se, at jeg skal til venstre! Altså, hvad f***en er der foregår? Er det også en ting, man skal kigge til højre? Ej, men for helvede. Okay, vi kører videre, ikke? Det var en fejl. Det var chatten. Vi plik, Marie. Jamen, det kan jeg sgu da se, jeg kommer, mand. Så må han sgu da bremse. Fuldstændig alting under kontrol i Watson Trucks & Co. Det kan jeg godt fortælle dig. Ej, jeg mister f***ing mange penge, jo. Jeg tør ikke klikke på flere knapper. Kører politiet bag mig sådan konstant. Oh my god, de holder øje med mig, de sataner. Jeg skal herover, fordi jeg skal dreje snart. Okay, nu skal jeg lige holde øje her. Hvad skal ham der? Okay, nu kører jeg ud efter dig. Okay, se nu der, jeg holder... Jeg har klikket C! Din straf for en... Hvad for en ulykke har jeg nu været i? Hvilken ulykke? Den bil kørte ind i mig, mand. Jeg skal dreje her. Det kan jeg godt fortælle jer. Altså, jeg føler, at der er noget galt med det her spil. Jeg føler ikke, de gør det ordentligt. Hvordan skal jeg så parallelt parkere den her ind? Ja, jeg skal ikke forbi her. Ja. Du kan sgu da se, jeg kører hegn, mand. Hvordan er jeg i mål? Du skal bakke ind på P-pladsen. Bakke? Nej, jeg skal bakke den anden vej. Nej, nu går det helt galt. Jeg har ingen idé om, hvad jeg laver. Skal jeg bare over til den grønne hold stille? Bag Maries lastbil. Det er ikke lam, det er gris. Du sidder og sammenpresset røg på dåsen. Ja, det er stadigvæk mager. Jamen, det er da stadigvæk røv. Nå, og hvad så? Nå, jeg skulle bare ind, mand! Oh my god, det gik da godt. Hvad er det her? En dygtig lastbilchauffør kan manøvre på meget lidt plads. Hvis du ikke føler dig klar til, at denne udfordring kan du forhandle med afsenderen om nemmere plads til at parkere. Hvad klikkede jeg på? Hvad for en klikkede jeg på? F*** mig, jeg klikkede på den øverste. Nå, du skal bakke den anden vej! Jeg ved da ikke, hvordan man gør sådan noget her. Nej, det er den anden vej! Jeg ved ikke, hvordan man gør. Kan jeg få den der ind? Hvorfor er den ikke kørt lige ud, når jeg kørte lige ud? Hvorfor skal jeg trykke 2? Jeg synes, det her det er meget svært. Min forting er jo helt skæv. Altså, hvad er det her for noget juks? Hvorfor kører den automatisk skævt? Jeg ved, hvor realistisk stille det her. Jeg synes ikke, det er særlig realistisk. Jeg forstår det ikke! Nej, lidt frem. Tryk på T! Jeg gjorde det! Jeg er så sej! Jeg er den bedste! Okay, hvad skal jeg vælge? Jeg synes, legetøj virker sjovt. Så skal vi til Paris. Den tager vi. Okay, så jeg skal bare køre. Og jeg blinker på... Hvordan får jeg det der af igen? Jeg kommer til at klikke P. Nu har jeg vinduesvisker på. Jeg skal dreje! Det kan I nok godt se, ikke også, folkens? Skal jeg blinke her? Nå, der er lige nogen, der ikke har kunnet håndtere loven, hva'? Samfundstaber. Du kan sgu da se, at ham der kørte ind i mig! Ej! Han kørte sgu da ind i mig! Du kan sgu da ikke køre ind, når jeg kører forbi! Er du fuldstændig sindssyg? Ej, det der, det var kraftedeme ikke min skyld! Han skulle da holde tilbage, indtil jeg kørte forbi, mand! Ej, det der, den skal jeg ikke have forbi en kap. Det kan jeg godt fortælle jer. Det gider jeg ikke.
Jeg føler også, at biler kører sindssygt der spil. Det er min erfaring lige nu. Folk er sindssyge, mand. Skal man også tanke os noget her? Nu kan jeg se, der kommer en tankstation, og det er også noget, man skal gøre. Det har jeg ikke tid til. Jamen, jeg ved ikke, hvordan de franske veje fungerer. Det var lidt sent og stoppe bilen op her, mand. Det var lige ved at gå galt, det der. Altså, 25 km, så er vi der, folken, og så har jeg tjent 2.000 euro. Det er mange penge, er det ikke for at køre én vej? Hvor skal jeg hen? Skal jeg ind i den grønne ting igen? Åh, man. Var det to, jeg skulle klikke på? Åh, nej, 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 nej. Hvad var det nu, hvordan knapperne var på den her? Åh, nej, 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 nej. Hvad klikker jeg på, du? Kan man køre rundt? Ah, det kunne man selvfølgelig også gøre. Ja, jeg skal lige forbi her. Super. Jeg vil gerne prøve at bakke ind igen. Men jeg tør ikke den der. Jeg skal lige lære det lidt mere. Hvor skal jeg hen? Skal jeg tilbage der, hvor jeg lige var? Jeg synes, det er svært at bakke. Jeg kører ud i rundkørslen. Vi går ud i rundkørslen, chat! Hvem har stillet den lygtebælte der? Ej, du kan sgu da se, jeg er ved at bakke, menneske, mand. Prøv lige at slappe af. Det finder de ikke køre en skid, mand. Se lige det, chat! Færdigheder. Kan jeg få et eller andet hvad? Miljøvenlig kørsel. Den tager jeg, den der. Nej, det vil jeg faktisk ikke. Vi tager miljøvenlig, ikke? Så er vi også til København, ikke? Nå, hvad vil vi gerne køre? Lastbilschef leverpostej. Nu vælger jeg blomster. Ej, det er den samme rute igen. Det gider vi ikke. Hvad med den der? Se, den ser spændende ud. Vi tager blommer. Starter rigtig ud på en farm og det hele. Og hvad er det her for nogle obstacles? Hvem har stillet en gravko midt i det hele? Håndbremsen aktiveret. Skal vi de der vinduesfiskere? Ja, politimand, der er absolut ingenting at se her. Der er sket misforståelse. Men jeg overvurderede måske lige farten, ikke? Det her, det er jo en ny lastbil, ikke? Jeg har ikke prøvet den her lastbil før. Jeg er jo slet ikke vant til farten og sådan noget, vel? Nå, så er bussen der for tidligere, hva'? Ja, det er en lille taber. Det var det, vi prøvede over hele tiden, ja. Det kører ekstremt langsomt og bare drejede midt ud det hele, så jeg blev nødt til at lave noget. Jamen, så kør dog, menneske, altså! Bilen må køre 110, du må køre 90. Jeg gør lige, hvad det passer mig. Så kør, mand! Jesus Christ. Ja, jeg skal ind over dig. Det kan jeg godt fortælle dig. Kan du flytte dig, Kato? Kan du flytte dig? Er den ikke inde nu? Ja, 10! 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10! Nej, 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 jeg sagde 10! Skadestraf. Kom her og prøv at fucking sige det til mit ansigt, mand. Jeg mener. Jeg synes, jeg gjorde det godt. Det her klip, ikke? Jeg fucking fejrer bare.